Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du lander på Den Danske Brumbas. Min kanal, velkommen til. Yes. Så er det ud af verden. Pænt goddag. Det er mandag morgen. Vi var i den gamle by i går. Det var hyggeligt, det var fedt. Det blev sent. Det blev rigtig sent i går, fordi jeg skulle lige have lavet den vlog færdig. Og den kunne jeg godt have arbejdet lidt på i dag, men i stedet for at have gamle ting til at ligge, så vil jeg gerne have det ud af verden med det samme. Og det er lidt en dum ting, fordi så ender man delen hjemme med at være smaskhammeren træt, når man står op mandag morgen, og det er så sådan, jeg har det lige nu. Det er lidt irriteret over i går, men i går synes jeg, det er en knaldhamrende god idé. Lidt ligesom når man er ude og fulde sig, hvis der er nogen af jer, der prøver det. Så synes man også bare, at det er en knaldgod idé, mens man er i gang og fester for fuld skrue og alt muligt. Når man så skal så stå op dagen efter, hvis man havde et eller andet, der var vigtigt, at man skulle deltage i. Yes, så er man lidt træt af sig selv. Og det er 100. Så det er sådan, jeg har det lige nu. Bare ikke med tømmermænd og alt det der. Det er trætheden af, at jeg ved, at jeg bliver træt senere hen også. Ah, det var noget pøs. Men det er mandag morgen, datteren skal til toget, bussen skal køres, alt er tilbage ved den gamle mølle. Og det er faktisk vlog nummer 10. Sådan. Et rundt tal. Vi er nået til nummer 10, det er faktisk lidt imponeret over. Jeg har sat mig for det, og jeg gør det, og det er så fedt. Hurra for mig. Nå, mit barn har været sur og gnavende hele morgen, fordi hun kom meget sent i seng i går og skulle ligge og glo sin telefon, mens jeg sad og lavede YouTube. Og jeg havde bedt hende om at gå i seng, men det ville hun ikke, fordi hun mente aldeles ikke, at der var noget som helst bla bla bla. Så der var ingen morgens glæde, ingen morgens smil, ikke noget som helst. Det var en dejlig sur lille pige, vi havde med at gøre. Så hende har jeg smidt af, og så kører jeg hjem for at rense bussen for is og sne, hvad der eventuelt ligger på den. Og så skal jeg lige have undersøgt min egen fire dæk her på bilen her i dag, fordi jeg havde køretøjet til service her i sommer, tror jeg det var. Omkring sommerferien, omkring sommertid eller sådan et eller andet. Men jeg ved ikke, kunne de finde på at sætte nogle... Hvis jeg for eksempel har vinterdæk på, og det er dem, de piller af, så antager jeg jo stærkt, at de bestiller nye vinterdæk hjem og ikke sommerdæk, fordi der kommer en sommerperiode foran, eller hvad søren man nu siger. Fordi hvis det er det, de har valgt at gøre, så kører jeg rundt på sommerdæk lige nu, og det er jeg da ikke særlig begejstret for jeg havde vinterdæk på, så har jeg to sæt sommerdæk. Det er da ikke fedt. Det er da sådan lige præcis det modsatte. Der var en sild. Så jeg læste barnen der, og hun var dejlig glad. Eller morgenglad, eller sur knæven, eller hvad det hun var. Jeg har ikke sagt det kvæk i bilen, anden det jeg spurgte hende om, og forsøgte at spørge hende, forsøgte at få hende på tale, men tale vil hun bare ikke. Så det, jeg er bare den mest onde far, den mest træls far everste. Som I nok kan høre, så er vi i gang i blæseren og alt muligt. Jeg forsøger også at starte oliefyret op. Jeg mener godt, det kan køre, når det er, at bussen er i bevægelse, eller kører, motoren kører. Men så snart motoren den er slukket, så dør det efter et par minutter. Og det kommer aldrig rigtig op og siger, tik, som et... Som et oliefyrskal. Og sådan her ser forruden ud, så jeg skal ud. Yes, jeg skal ud og fryse. Der er faktisk kun minus en halv grad ifølge den her. Og ifølge min bus, så var der minus en grad. Det er nok fordi, den ikke kunne sige halv. Jeg ved det. Det her er træls. Men det ved vi, det kommer hver vinter. Så man bare stopper efter. Jeg hopper lige udenfor og får overstået det her. Så har vi fået sat skolebørnene af. Det var det. Og så er det over at hente den her lille ekstra tur imellem mine skolebørn og mine pensionister. Så det er det, vi er på vej ud til nu. Så ja, jeg er stadigvæk træt. Og der er vist rigeligt med trafik fremadrettet. Nå, vi må lige fokusere. Så forlader vi endnu en gang Støvring. Støvring Gymnasie, ja, lige præcis. Pensionister. Det var godt nok. Jeg er bare meget træt i dag, men det er klart, når jeg kommer så sent i seng. Pensionister, yes, det er det, jeg tager ud efter nu. Vi ses efter, der er kørt pensionister. Så skal jeg formentlig over tank, fordi det plejer jeg at gøre. Og plejer, han dør altså bare ikke om mandagen. Jeg er faktisk mega træt i dag. Så er jeg utroligt træt i dag. Det er helt åndssvagt. Jeg ved ikke, om det er, fordi man er brugt efter i går, eller hvad fanden det går ud. Hvad søren det går ud på. Hvor er jeg henne? Jeg ved det ikke. I får lyset lige i ansigtet. Nederen for jer. Der er mega koldt. Bilen nemlig bare tømt for varme, så snart man standser og åbner en lille bitte dør. Så siger jeg bare, whoosh, så ud med varmen. Og man bare mærker kulden alle steder. Det er bare træls. Nå, vi må nok hellere få tanket. Less talking, more tanking. Yes, please. Det er det forkerte kort også. Det går rigtig godt. Jamen, jeg siger, at jeg er træt i dag. Jeg er simpelthen træt i dag. 20:44. Hvor er det kvikke, Les? Prøv igen. Har vi vendt den forkert? Yes. Vi har vendt den forkert. Endnu en gang. Det er tøft, der er. Indtast før ID. Indtast kilometerstand. 32. Jeg har allerede glemt det. 20:44. Og det er så utroligt lidt, man skal huske på, ikke? Hvad gør man? Man glemmer. Så jeg vil bare sige, at du er Bordal. Ikke at det er Bordal, men du er Bordal. Du er Bordal. Så resten af ugen, så er der over på den anden stander. Så håber jeg ikke, der blæser og regner os ned. Det var rart. Så godt nok mørkt ud derude. Den vej videre. That away. Vi skal hjem
Og så skal vi se, hvordan Kirsten hun har det. Hun sad ikke i bur i går. Hun fik guldareal. Men hun var utæt, så der var altså godt nok lige et uheld i går, mens vi var væk. Men hun har gjort det igen på det der hendes spisetæppe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Sådan en masse forskellige kludedimser. Men det er den, hun har gjort det på begge gange, faktisk. Det forstår jeg ikke. Men alligevel, det er ude på WC. Jeg ved det ikke, om det er fordi, du er ude på WC. Jeg har ingen idé om, hvad årsagen til det er. Og så vil jeg også gerne have lov at sige, at jeg var faktisk lidt imponeret over, hvor nemt jeg egentlig havde det ved vlogging i går, ned i den gamle by. Det har jeg faktisk svært ved at forstå, hvordan jeg kan have det så nemt ved det, fordi det var egentlig ikke noget problem. Mennesker kiggede alligevel, men når de stod lidt op og stirrede, så havde jeg svært ved det. Men det imellem der, det var sådan set ikke så galt. Det var egentlig ikke så galt. Der har vi fundet andre ting, der har været værre, tror jeg. Det var bare lige noget, jeg ville drøfte med jer, fordi jeg synes faktisk, det var lidt underligt, at det var så nemt for mig i går. Når det har været så besværligt alle andre gange. Når det er enkeltstående personer, der står og glor. Hvorimod er det en flok eller flere, så er det lige meget. Det var meget, meget mystisk. Og så en anden ting, jeg vil sige, det er, at angående Black Friday, bare lige for at løfte den næste gang, altså. Det er noget med, at USA snakker om, at det er mere at tømme deres lager i butikken, og få solgt ud af de varer, de har, så der er plads til nogle nye varer, til det nye år, til julen, til julesalget. Og det vil så sige sig, at de taber store summer på det, fordi de sælger det så billigt, fordi de bare skal af med det. Det var bare lige en opdatering, jeg mener, jeg ikke har fået sagt i den anden vlog omkring fredag min bar. Og så vil jeg bare lige, have det ud af verden, at det var årsagen til, at de også gør det. Fordi der er dansk. Altså det danske, det fungerer bare ikke. Der er ikke nok penge at hente. Der er ikke nok penge at spare. Altså du føler et eller andet sted bare, det er... De kalder det noget andet end udsalg. Det er sådan set bare det, de gør. Normalt så hedder det udsalg. Der var august og januar, februar, tror jeg det var. Januars udsalg, og så var der august udsalg, eller sådan et eller andet den stil. To gange om året, hvor de virkelig forsøgte at sænke priserne, hvor du kunne hente nogle gode tilbud. Men de skal ikke kalde Black Friday, fordi... Så langt ned er vi slet ikke. De smider ikke penge efter det, for at få os til... Ej, så... Jeg bliver lidt irriteret over Friday. Det gør jeg godt nok. Black Friday, fordi det der er... Ja, så fæsen. Køb nye ting hjem for at sælge dem delvis billigt. Ej, jeg hopper ikke på den. Så er vi igen kommet hjem til en bitte bror for det bitte bror. Vi skal lige tage på den der. Bitte bror for det bitte bror for det bitte bror for det bitte bror. Hoppe. Lad være med at bide i de fingre, Kirsten, for at sætte sig lige i mostak. Tak skal du have. Det er noget mærkeligt noget at begynde på, sådan lige ud af det blå, orange, grønne-agtige noget. Hvad med dig? Hvad med dig, ven? Hvad er det? Skal du have noget nam-nam? Skal du gå ind og lave noget nam-nam til dig? Skal du få noget morgen-nam-nam der med nam-nam på dig, hva'? Det er lille salabuff, og det er lille salabuff. Nå, jeg har godt nok mad der, jeg skal lige være klar over det, ikke fordi jeg går og sulter min hund. Men det er det der luksusudgaven med lakseolie på, det kan hun altså godt lide, når hun er sulten nok. Og det der, det er nødsituationen. Det behøves vi ikke spise, det kan stå der 14 år og 14 dage, lige så mange nætter. Og så har jeg noget andet, jeg også skal lave. Jeg skal lige hælde alle de her forskellige. Jeg køber bare så mange med chikilade, og så jogger jeg dem op i den spand, og så rusker jeg den rundt. Og så har vi noget andet, vi skal have lavet. Hvad er det for noget, vi skal lave, Brian? Det lyder spændende, vi skal lave det der sammen. Ja. Det skal også lægges sammen. Og så skal vi have så fyldt den her op også. Det skal vi også have. Der har vi nogle derinde. Jamen, altså, vi har så mange ting, vi skal have lav i. Og så har vi en hund, vi skal have luft. Kan jeg se? Nej, hun skal lege med Bamse. Godt. Så prøver vi lige at lave den her dims til hende. Og så siger jeg, at jeg skal ind og redigere. Jeg tænkte egentlig, måske man kunne gøre sådan her ind til batteriet, det var brugt op. Sådan bare for at få et eller andet ud af et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg er lidt træt af. Jeg tænker ikke logisk. Jeg tænker ikke fornuftigt. Jeg tænker overhovedet. Jeg burde ikke tænke. Jeg burde bare lade hjernen blive hjemme. Og så bliver jeg simpelthen yberfyrsten og galt og skald. Så det duer heller ikke. Gør! Jeg er en gang, hvor jeg kan sætte jer for at få en fed vinkel på det her. Lige der. Nej, fordi så tilder det forår. Se, det er det, jeg mener. Jeg havde sådan set bare tænkt, at hvis jeg nu klippede og åbnede alle tingene op, men jeg plejer at stoppe dem hernede i, og plejer at dø aldrig. Det er rigtig pøs. Og så vil jeg også gerne bruge det der sidste batteri, fordi jeg ved, det er det dårlige batteri, der er i lige nu. Og den hedder 40% eller sådan noget, 46% måske. Og alligevel så er den bare 32, og så den 32, og så dør den bare. Det var den her i går. Jeg tror, det var i går, den var på 32%, og så døde den bare. Og jeg forsøger virkelig at finde, mens jeg forsøger at snakke til jer, forsøger jeg at orientere mig efter en plads, hvor jeg kan stille jer. Fordi det var der ikke lige før. Det var der heller ikke lige før. Jeg synes, vi gør sådan her.
Ej, karamba. Dør den, så dør den. Så bruger vi bare det. Nu er jeg advaret om at klippe det. Jeg kan bare gå ind og gøre kaput, fordi det er et dårligt batteri. Jeg kunne også bare... Det er bare det der med, hvordan skal du kunne stole på et batteri, når du ikke engang kan stole på det? Giver det mening? Brian, det giver ikke mening. Nej, okay, godt. Så er alt lige, som det plejer, lige som det skal være. Det kan godt være, det her lidt til yoghurt eller mysli eller ymer eller sådan noget. Jeg skulle prøve det. Jeg er sikker på, at hvis man kan bruge det der, kan man det nemmere bruge til yoghurt. Om morgenen. Fine klumper. Ej, det er så fint. Det er så fint. Det er så det, jeg ikke forstår. Når man nu kan lave enkelt indpakning, som den der, ikke? Hvorfor laver man så ikke enkelt pakning for det her? Altså, pap og plast. Det forstår jeg. Og jeg kan godt lide chokolade, hvis I ikke har gættet det endnu. Det kan ikke være så svært at gætte på, ja. Nej, det kan da godt være noget om. Det kan da godt. Det, ja, du er fuldstændig ret. Op med den der, ud med den der, over med den der, ned med den der, og så på med den der, og skip den der. I med den der. Så har vi en her, jeg åbner og brugte i morges. I med den der. Så er der snart faktisk ikke plads til flere. Det er lidt underligt, fordi det plejer aldrig at ske. Det plejer faktisk. Præstationsfart? Nej, egentlig ikke. Nej, egentlig ikke. Og så måske også, hvis vi er heldige herovre. Nej. Der skal vi have fat i en saks. Ja, der må jeg så have den af for de andre her. Det kan de bare. Det har de styr på, de der plads der. Så er den der. Og den er også svær at åbne her. Ej, det var da belastende. Hvad er det for den? Møg. Morgenmad. Og posen, det er altså ikke fordi, de sparer på millimeteren i plastik. Sådan der. Swoosh. Og der var jo tyk der også. Godt over. Og så lige op mikrofonen. Det er så godt, Brian, med alt det plastik lige op mikrofonen her. Woo! For at se, hvordan Brian er meget så god til det her. Altså at være dårlig. God til at være dårlig, ikke? Og så lige en ske ned i, og så lige mix det lidt rundt. Bare lige til husk, hvor du ved. Så lige kommer ud over det hele. Sådan der. Eller noget i den stil. Og jeg vil være overtræt, tror jeg. Det kører jeg bare rigtig godt. Vi kører på at lave batteri på GoPro og Brian. Og så lige herovre i den lomme der, ikke? Nu er vi jo to, der spiser yoghurt efterhånden herhjemme. Min datter, hun startede med at sige, ja, hun vil gerne have cornflakes eller sådan noget. Chokoladelignende cornflakes-agtigt noget. Så det købte jeg. Så vil hun også gerne have yoghurt. Og så kan hun godt lide mysli. Så ja. Hun skal have nogle forskellige muligheder. Jeg er ret ensformet. Altså lidt, nu har jeg valgt en morgenmad, så det er spist. Jeg har nu holdt på et havregryn i 3 år, 5 år, 7 år eller sådan noget. Okay, jeg skal ikke det længere. Så der er sgu også noget fornyelse til. Sådan til min mysli blanding ud. Alt rykket ned i hylden. Der er cirka for 200-300 kroner her. Sådan noget. Crazy schnitzel. Ja, det er det nok. Og så er det sådan, det gør. Så er der til en god måned for mig, og hvis vi har to, det ved jeg ikke. Det har jeg ikke sådan lige helt styr på, men det er måske dyrt morgenmad, det er det nok. Men det er også træls at have spist yoghurt i 5-7 år, ikke? Nej, hvad hedder det? Havgryn i 5-7 år. Det er heller ikke fedt. Det er faktisk det modsatte af fedt. Det er ufedt. Fordi så har vi været på en sparringsrunde. Et eller andet fyringsrunde, hvad ved jeg. Nu er der her til et par gange, og det er fedt. Og der er faktisk mere, end der plejer at være, så det er også fedt. Nu skal vi se, hvordan har I batteriet det på jer? 6 minutter holdt det alligevel, og den er nede på 32. Så er det ikke sikkert, at der er mere alligevel et batteri der. Vi prøver alligevel. Sådan der. Det kunne man have gjort, at man kunne have lavet noget klip ud af det. Kirsten, hun går i seng. Hvorfor vil du ikke have din nam-nam, din bøf? Jeg synes, jeg er meget for dårlig af dig. Du er slem bøf. Se, herinde, ikke også? Der har vi sådan noget. Og sådan noget der. Og der vil sige, at jeg er nede på en. Det er en pøls. Der er mange pølser her i huset. Eller der er mange ting, der er pølsagtigt. Og så plejer jeg bare at skrue låget af den her. Og så bruger jeg den til at pumpe derudad med. Fordi det er noget nemmere end at hælde. Og hvis man hælder, så bliver det spildt. Eller også så vælter den, så er det ud over det hele. Det her, det er bare smart. Det er praktisk, det er hurtigt, det er nemt. Altså, der er ikke så mange, der kan der. Så det kan jeg godt lide at bruge. Ikke fordi jeg siger, at det er den rigtige måde at gøre det på eller noget. Det er bare så. Jeg har det. Og vi arbejder ikke engang i slow motion. Det ser da fedt ud. Hvad er det, der er sådan lidt hypotoniserende? Så har jeg fået redigeret lidt, jeg har fået noget at spise, og Kirsten er røgnet tilbage på sin pind i abuer. Skal jeg se, om jeg kan finde nøglerne til at ligesom låse den her dør, men i hvert fald så kommer jeg da ikke rigtig nogen steder. Men jeg tror, jeg
sløser lidt på tiden. Jeg ved ikke, er det YouTube-afdelingen af Ima, der gør det, at jeg kommer for sent til aftaler og ting? Jeg ved ikke. Så må jeg nok til at holde op med vlog. Hvis det er det, der afgør, at jeg kommer for sent. Ej, det var det der, men jeg sad inde med PC'en, og jeg tænkte, jeg kan lige nå det her klip her. Jeg skal bare lige være færdig med det her klip her. Så bliver det godt. Så bliver det rigtig godt. Men sådan er det jo altid, synes jeg. Når man sidder der og klipper, tænker man altid, det her, det var det sidste. Det her, det er bare lige have sele på, ikke? Hvis I på noget tidspunkt skulle have undret jer, hvad det var for nogle unger, jeg lige kørte med der, eller var ude af døren for, så var det mine 12 børn. Altså klokken 12 børn, ikke? Altså børnene der skal hjem klokken 12. Det er over for skolen her klokken 12, ikke? Yes. Så er ligesom styr på det. Og I har fået fjat på glasset. Jeg håber saftsusen, der er nogen af jer, der har lært noget af den der aarhusianske udgave af den røde væg med tv-boksen på, hvor Jakob Haugaard, han snakker. Fordi han kommer nemlig fra Aarhus, og han ved præcis, hvordan man siger tingene. Prøv lige mærke til, at hans mund bevæger sig samtidig ned i hjørnet en gang imellem. Det var lige meget. Pointen er, lyt til det, han siger. Fæ, det siger vi i Aarhus. Nolla, det siger vi i Aarhus. Det er fæ. Det er fæ. Så jeg er taget hjemmefra, eller på vej til at tage hjemmefra, fordi jeg har lige været hjemme en kort stund efter 12 barnen der. Yes. Og så skulle jeg over hen pensionister. Men jeg havde så meget tid, så jeg tænkte, jeg vil godt lige nå hjem, luft Kirsten, og så lige... Ja, det var ikke så godt, det der. Det var ris. Af for sige med mine fingre. Ja, det var bare lige det, jeg vil sige. Jeg er på vej over for hen en pensionist her. Jeg har kun en enkelt pensionist om mandagen. Det vi har været to, hvis hende den ældre, hende der var der først. Hun var blevet hængende, men det gjorde hun ikke. Så det synes jeg faktisk, det var lidt øv. Altså hun var egentlig meget sød og alt sådan noget, ikke også? Men altså, hvis man heller ikke gider, når der ikke er så mange, og man finder det ikke så interessant og spændende om mandagen, så er det også svært at kaste sig ud i at gøre noget ud af det og gøre noget ved det. Og blive hængende. Godt, et stykke pensionisme i dag, og så er det afsted efter en kunde, der skal have en sædeplads. Jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg har lidt på fornemmelsen. Østerhornum. Toft, det plejer vist nok at være lægehuset derovre, tror jeg nok. Men det kan jo være, at jeg tager fejl. Vi tager den, når vi kommer derovre. Eller det skal vi måske ikke sige, fordi det er tophemmeligt. Men Toft, så har jeg ikke sagt, hvem der bor der. Nok om det. Vi kan jo blive straffet for sådan noget her med test på numsen. Jo, men så bare det er en søg dulle, der gør det imens. Det er næste boy. Ja, okay, fatter. Herr Pedersen, hvorfor tager jeg alt mit udstyr med? Det er fordi, hvis jeg gerne vil tage billeder, vil jeg gerne tage nogle ordentlige billeder. Det behøver ikke nødvendigvis kun at være video. Jeg kunne måske både tage video og billeder på det andet kamera. Og hvis jeg så skal have noget, altså det er derfor, at jeg ligesom har hele den udstyrspakke der. Det er ikke bare for at blære mig, det er fordi, at så vil jeg bare fortælle, at det er det, jeg har til at tage billeder med, for eksempel, ikke også? Det er ikke alt sammen, der kun er fokuseret til YouTube, udelukkende YouTube. Det er det ikke. Men jeg kunne aldrig nogensinde få at filme på min telefon, medmindre jeg havde en mikrofon, jeg kunne klipse på mig eller sætte på mig, fordi hvis jeg så står ude i blæsevejr, der er ikke noget værre end fucking blæsevejr i en mikrofon, som ikke er udstyret med en død kat og en vindhætte. Altså, det er der bare ikke slut på. Der er ikke noget at diskutere. Fordi jeg slår væk fra sådan en video, og så kan man være nok så god historiefortæller, så det kan være, jeg forsøger at kompensere for et eller andet, jeg ikke har. For eksempel historien. Jeg har ingen historie. Jeg tager bare ud i marken og oplever et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke god til at historiefortælle. Så det er bare træls. Og så er jeg mega god til at gøre det forvirret og kludret, ja, hvis jeg skal historiefortælle noget. Så Pedersen, det var info til dig, angående den der besked, du har skrevet i går. Det kan godt være, at jeg lige går ind og skriver på den alligevel, men så får du også lige på direkte til dig fra mig. Ja, jeg er stadigvæk træt. Ja, jeg skal være fremme om 22 minutter. Og jeg laver ikke 22 minutter klip, det gør jeg bare ikke. Yep. Så var det en kunde der, og så skal vi videre til det, der hedder skolebørnene. Jeg forsøger lige at få den her til at opføre sig, som den skal, men det vil den simpelthen ikke. Normalt så plejer jeg at trykke på den tre gange, og så er den der, hvor den skal være, som er den røde. Den røde, den er ikke så øjenfarveskadende, som når du kører rundt ude i trafikken, som alt anden form for lys, som kan være positiv i forhold til dit natsyn. Ikke? Okay. Mhm. Det har jeg godt lagt mærke til. Røde lamper hos militæret, og røde ting og sager i bilerne, og røde ting og sager. Altså, rød lys er bare mere behageligt. Det er også derfor, vi har det som rød baglys, i stedet for ja, vores forlygter, som næsten kan blinde. Skolebørnene er blevet smidt af, eller skolebørnene er så det, og jeg er på vej hjem over. Men jeg vil lige forbi indkøb først, og så hente sandwichbrød. For jeg kom til at spise noget, der vidste nok var designet eller berettet til min datter eller et eller andet. Hun vil gerne prøve at have en sandwich med i skole i stedet for. Og så det prøver vi lige. Jeg skal lige op og fandt noget sandwichbrød, så hun har noget. Det var fordi, vi fik toast i går, ikke? Og i går? Nej.
Ikke i går, i forgårs. Ja, i forgårs. Og så fik hun en sandwich med i skole, og så her i dag til middag, så spiste jeg. Og der var jeg glad for, at vi ikke købte den der lille halvpakke toast. Men jeg forstår godt ideen i det, men jeg synes også godt nok, at der skal være til dem, der har brug for en stor pakke toast. Det synes jeg ikke, der var. Det var der jo så. Det var der så. Det var der jo. Jo, det var der. Så bare have noget mere toast. Bare have noget toast. Nå. Og bare hjemme. Vi ses derhjemme. Ved Kirsten. Jeg er begyndt at lave lasagne, og jeg er kommet hjem til Kirsten. Kirsten ser på det her. Og vi har været ude på tur og alt muligt. Det var dejligt mørkt, dengang jeg kom hjem. Der var lige en taxichauffør, som jeg har snakket med et par gange. Og han vil lige høre, hvordan det var lydet. Fordi jeg hjalp ham den ene dag, og så vil han gerne hjælpe mig en anden dag. Og det sætter jeg jo stor pris på, at man har det på den måde. Så det er super fint. Det kommer han jo så til. Super. Jeg er begyndt at lave lasagne, det ved jeg ikke lige, om jeg fik sagt, men det ser sådan der ud, ikke? Og så ind i ovnen på et eller andet tidspunkt, og så er der nam. Jeg har den der smule, fordi jeg vil ind og kigge på noget, ind på noget redigering, og jeg kan bare mærke, at jeg var lige ved den sidde på sofaen. Det skulle jeg ikke gøre, fordi jeg var på vej til at falde søvn. Så jeg tror bare lige, jeg lukker den her og siger tusind tak for i dag, og vi ses igen i morgen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Zzzz.